faktisk har stillet op til, at vi skal indspille lidt fly. Og de er ved at få styr på alt med patching af udstyr og mikrofoner og så videre ved at lave lyd på flyet. Det går godt, det lyder godt. Flyet i sig selv er ikke helt så fedt, men det får til at lyde godt. Og det får så, kontrasten i forhold til Norge. Det ser spændende ud. Nej, jeg har faktisk ingenting, men det lyder godt. Har du ikke en mening om det? Jo, masser. Lytter de ikke til dig, Mathias? Nej.